Ça, la queue c'est vrai.
Ja. Tak for det, Peter. Det der fine kamera, du har, er det en... Jeg kan ikke se det hernede, hvis du lige kigger igennem træerne. Lige igennem de to grene der, kan du ikke se det? Så det kommer en halv meter længere. Thank you.
Thank you.